The Hunter. Call of the Wild. The Outfit Game. Garage. Every time the sun in. Yeah. Oh. Okay.
Yeah, it's fine. Og vi skal bare fortsætte derude af. Yep, yep. The same cornfields. Lad os lige se på det en gang her. Ja, det passer meget godt. Det bliver altså ikke lige nu. Så kan du lægge helt ned. Så vi ser området her.
public or school. Interessant.
sgu ikke meget her. Det må man sige. Så om vi får skudt noget i dag. Vi skal nemlig skyde to fallow deers. Men det er jo lettere sagt end gjort jo. Hunting roe deer? They're not the most difficult to hunt, but keep in mind their excellent senses of smell and hearing. Ja. Det kan du godt have ret i, Dan. På den ene halvdel af området.
What? Ja. Så de er herude, du.
to on to my head. So. Some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates. Ay. Oh, the fin. Excuse me. Er du klar til at holde noget vilddyr? Ja, er altid klar til at holde noget. Morgen alle sammen. Kæft, jeg er lige stået op. Og vi hunter igen. Og jeg hopper ind på min Discord. Vi har også min TeamSpeak. Bare hop ind på min Discord. Jeg tror, det er nemmest. Eliza. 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 Så skal jeg. Fik ham i 3 skud, mand. Nice. Bison. Godmorgen. Ja. Skal vi have et billede af den? Selvfølgelig. Nå, men jeg fandt ud af, du ved, kan du huske den der mission, der jeg snakkede om? Ja. Hvad hedder det, jeg var lige inde og kigge, du ved, i singleplayer der, hvad den hed? Ja. Det var noget med Saving Summer's Cornfield. Du ved, så står der Harvest 2 Fallow Deer. Du ved, op ved Peter Shane Cornfields. Det var ikke den, som jeg lavede i går, eller hvad? Nej, det var ikke den.
Så det her, det er story-missionen. Så skal du hen på en sådan en kornmark, og så høste to fallow-dier. Tyskerne. Hvad hedder det? Det er nemlig den, jeg ikke kan. Jeg har fået skudt en, du ved. Prøv at sige noget nu. Ja. Hvad hedder det? Jeg har nemlig fået skudt en. Jeg skulle lige skrue ned for dig. Du øder mig med hej, mand. Nå. Ja. Hold kæft, vi havde sjovt i går, mand. Ja, det var vildt, det der. Så løber I bare igennem skoven, og så nakker I dem bare. Det var virkelig nak og æde, mand. Ja. Jamen, vi skal lige finde server. Skal lige lave en, så du kan join. Ja. Jeg kan lige få lov til at løbe op til den der tårn herop. Lige udforske den lidt hurtigt. Hvad har du af mappet egentlig? Jeg skal jo sikkert komme ned til dig. Det passer fint nok, så kan jeg lige starte på den her. Jeg ved ikke, om vi kan lave missioner sammen.